For cirka 20 år siden, faktisk næsten helt præcis 20 år siden, der rullede det første afsnit af Beverly Hills hen over skærmen i Danmark. Og jeg sad på mit pigeværelse, og efter første afsnit var slut, så var jeg ved at dø, så gerne ville jeg se andet afsnit. Jeg hedder Ane Kortsen, og det her er så sidste afsnit af TV. I denne sæson, for vi vender tilbage til efteråret. Uha! I aften skal vi besøge verdens mest berømte postnummer. Og der er sådan bestemte episoder, som er blevet moderne klassikere. Vi skal møde de arketypiske figurer fra West Beverly. Han er ham, der har alle verdens byrder på sine skuldre, som du kan se antallet af rynker i panden. Ja. Og så skal vi smage på tilværelsen bag tremmer. Så har vi sgu lavet madskole i fængsel. Hvis du er født mellem 1970 og 1990, så har du sandsynligvis et meget nært forhold til de her toner. Beverly Hills 90210 var formentlig verdens mest populære ungdomstv igennem et helt årti. Hverken før eller siden er det lykkedes et tv-program på samme måde at fange seere fra Köln. Auf unsere Freundschaft. Cheers. Cheers. Til Kamchatka. Brandon, ты не один по делу скучаешь. Og hundredvis af ungdomsdramaer har sidenhen genbrugt seriens formular. Præcis hvor stor betydning havde Beverly for 90'erne? Og hvorfor er serien så universel? Det prøver jeg at finde ud af i aften. Men hvis det nu alligevel er for lang tid siden, at du har været i Beverly Hills, så tager vi lige et besøg derover. Seriens navn stammer fra overklasseområdet Beverly Hills i Los Angeles, hvor familien Wards flytter til fra Minnesota. Brandon, what is it with you? De to tvillinger, den moralske Brandon og den mere rebelske Brenda, begynder deres liv på den lokale high school. Hello, West Beverly! På skolen finder de hurtigt sammen med den gruppe jævnaldrende, der kommer til at blive ryggraden i den 10 sæsoner lange serie. Nice. Der er den populære rigmandssøn Steve Sanders, den kunstneriske David Silver, Who cares? enspænderen Dylan McKay, Welcome to paradise, man. den forkælede Kelly Taylor, That's not what I heard. den dydige Donna Martin Brenda, your brother is dope. og den nørdede Andrea Zuckerman. I am trying to live up to this image of being a Yalie. Ladies and gentlemen, the class of 1993. I serien følger vi den først gennem high school og teenagernes mange problemer og udfordringer. Kind of friendships that we had would last forever. Derefter videre gennem college, hvor ansvar og selvstændighed rammer gruppen. All I know is when this is done, I'm definitely going to be ready for this blowout. Og vi forlader den ved det længe ventede bryllup mellem Donna og David. I thank God every day that you were brought into my life. I 1992, da serien rullede hen over skærmene for første gang i Danmark, ja, der gik jeg i 2G og var nogenlunde lige så gammel som teenagefigurerne i serien. Hej. Jeg havde været vant til at se lidt zigzag og transit. Tak fordi du ringede ind, Børge. Det var meget flot. Og ikke mindst The Grassy Junior High. Men det var fra Canada, så det var jo ikke helt den rigtige vare. Nervous about later, eh? Me? Nah. Så hvorfor var det lige Beverly Hills, der brød igennem? Og hvad betød det for 90'ernes unge tv-seere? Det er der skrevet tykke bøger om, blandt andet af hende her. Karen Klitgaard Poulsen er lektor i medievidenskab på Aarhus Universitet. Hun har skrevet en bog om unge tv-seere og Beverly Hills og holdt utallige foredrag om emnet på universiteter og gymnasier. Beverly Hills havde helt utrolig stor betydning for ungdomskulturen i 1990'erne, men serien havde faktisk også enormt stor betydning for tv. Jeg mener, at det er fjernsyn, der laver nogle dårlige programmer. Hele sidste uge har der ikke været en eneste program for unge mellem 15 og 20 år. Før 90'erne så unge næsten ikke tv, og det gjorde de så i 90'erne på grund af serier som Beverly Hills. Dels så kunne man se, at man var ved at tabe en generation fra tv. Og det betød jo, at annoncørerne tabte en generation, som de ikke fik mediekontakt med.
Så der opstod i slutningen af 80'erne et massivt pres, især i USA, fra amerikanske annoncører om, at de ville have tv-seere, der var yngre end dem, de havde. Og så gik man i gang med at lave ungdomsserier af lige så god kvalitet som primetime soaps, altså sådan noget som Dynasty, hvor man virkelig havde brugt mange penge. Action! Og det gjorde, at i hele den vestlige verden, så begyndte unge faktisk at se tv, fordi at der var meget mere tv til dem, og at det var af en højere kvalitet. Cut! That was terrific. Den blev sendt første gang i 90 i USA, og så var det var 92, inden den kom til Danmark. Men den blev lynhurtig en succes. Altså, i løbet af den første måned havde seertallene eksploderet alt, hvad man havde set før. Og meget hurtigt, så var der 1 million, der så den her serie. Det var sådan, at i de første år, der blev Beverly Hills vist torsdag aften fra 8 til 9. Torsdag aften, det blev sådan en lille fredag, at man begyndte at gå i byen torsdag aften. Og det havde man faktisk ikke gjort før i Danmark. Og den typiske aften, det var så, at man samledes et eller andet sted og så Beverly Hills, og så tog man i byen og lavede noget bagefter. Det blev faktisk jo så stort et problem, så der var mange gymnasier, der fik problemer med deres undervisning fredag formiddag. Så det var sådan noget, der blev diskuteret meget i medierne på det tidspunkt. Børn eller unge kommer på deres skole påvirket af alkohol. Men det blev sådan en ritualisering. Okay, you ready? And let's hear it for the class of 93, guys. Man havde faktisk ikke store fester på gymnasierne før 90'erne. Prom-afsmitning, det er også noget fra Beverly Hills. And over the 10 years, they've just kept watching it, and those people who've grown up now have children of their own that watch it. Der er jo stadigvæk nogen, der ser Beverly Hills, men nu er det så om eftermiddagen. Og nu er det meget piger, som tænder fjernsynet, når de kommer hjem fra skole. Og de er ikke så gamle. Og de ser den i høj grad, fordi at de allerede har hørt om den, og fordi at de ved, at der er nogle highlights, som næsten er klassikere, som man skal kunne. What's that? Sounds like a revolution. Og der er sådan nogle bestemte episoder, som er blevet moderne klassikere, og som er nogen, man skal kende, hvis man er et normalt ungt menneske på en 10-12 år og op efter. Sådan en voldsom popularitet forpligter. Beverly Hills var en af de mange ungdomsdramaserier, der havde en nærmest public service-agtig opdragende effekt på de unge seere. Prøv bare at se her. Serien har behandlet et utal af temaer gennem tiden. Alt fra voldtægt til sex før ægteskab. I'm not gonna do that. You mean ever? You're gonna listen to me. Vold mellem kærester og vold i skolen. Just messing around, like we always do. What you want? Do you wanna dance? Should I know about this? No. Forskellige former for afhængighed, lige fra gambling til stoffer og alkohol. What? You gonna make me drink alone? Utroskab. Donna, I can explain. There's nothing to explain. I understand everything. Og teenage-graviditet. Excuse me? Andrea, you're pregnant. Spiseforstyrrelser og selvmordsforsøg. You'll be sorry how he treated me. What are you doing? Had mod befolkningsgrupper, såsom jøder. I have a problem. What's wrong, faggots? Og homoseksuelle. I'm gonna teach you guys a lesson about hanging out in parking lot. Og hvert tema bliver ofte fulgt op af en morale, hvor en af hovedpersonerne opsummerer, hvad vi har lært. What I've learned is that appearances can be very deceiving. And if you believe them, you deceive yourself more than anyone else. Det er meget sjovere. Nå, men udover de her fortællinger, som er meget universelle, så er der også nogle andre kvaliteter ved Beverly Hills, som sådan er fuldstændig overordnet, og som gør, at alle dramaserier efterligner det. Og det kunne jeg godt tænke mig at finde frem til, den sådan DNA, som Beverly Hills består af. Ej, der er Mikkel Munch-Fals. Det er så lækker. Jeg ved ikke, om jeg tør tale til ham. Hej. Gider du hjælpe mig med noget?
vil gerne hjælpe dig. Okay, tak. It's time to take it back. Mikkel Munch-Fals er film- og tv-instruktør. Han står og skal til at instruere et ungdomsdrama til Kanal 5, og så har han engang været vært på DR2 Premiere på DR2. Han er et dejligt stykke mandfolk at se på. Mikkel, nu står vi jo her i et gymnasium i 2300. Hvorfor er det sådan nogle ungdomsdramaserier altid foregår på gymnasier eller high schools? Det skyldes, at al god fiktion opererer i spændingsforholdet identifikation og fascination. Ja. Så når man laver noget for unge mennesker, så skal man ligesom lave en setting, som de kan genkende. Og det vil typisk være det at gå i skole. To the junior class presidential elections, Brandon Walsh, the new kid on the West Beverly Block. Det er ikke sådan en enkelt hovedperson. Der er altid sådan en gruppe af unge. Hvordan kan det være? Jamen altså, det handler jo om at få den størst mulige seerskare i tale. Så man vil finde alle de sådan klassiske stereotyper, der er derude. Det vil sige, at man tager en fra hvert segment, om jeg så må sige, både socialt og kulturelt og kunstnerisk og følelsesmæssigt, om jeg vil. Smider dem ind i et lokale sammen, siger, de her mennesker er venner. Det er de for eksempel, fordi de går på samme skole eller noget tilsvarende. Og så ser man, hvad der sker. This party is totally beat. Does that mean we're leaving? Ofte vil man i ungdomsserier opleve, at der er et par af det her ensemble, som starter som venner, og så kommer resten på af forskellige omstændigheder. Og det er selvfølgelig deres forskellighed, der giver fodrer energi til dramaer i forskellige afskygninger. Og så skal man som seer kunne finde sig selv i en af dem. Nemlig ja. Any good books lately, bro? Not very funny, Brandon. Come on, Steve, look on the bright side. Den første arketype, vi skal snakke om, det er vores ven her, Brandon. Brandon Walsh, ja. Og hvad er det for nogle fortællinger, man får ud af ham? Brandon, han er på en måde alle teenager på én gang. Det vil sige, at han er forholdsvis anonym. Han er cheeseburgeren hos McDonald's. Han er ligesom ikke så kantet, at det gør ondt på nogen. Samtidig så er han seriens moralske fyrtårn, ikke? But a lot of parents read that paper and eat here. But they won't. Not anymore. Not after I tell them how you scam your help for under minimum wage. Han er ham, der, når alle konflikter de ligesom lakker mod enden i et afsnit, så sætter han sig ned og siger, at Yeah, well, I did learn something. jeg har altid synes, at Brandon Walsh for mig var historien om en kommende præsident af Amerika. Det vil sige, han er ikke intellektuel, han er heller ikke nogen sådan sportsjock. Han er lige midt imellem. May the better candidate win. Same to you. Det betyder ikke, at han ikke laver fejl. Det gør han. Men han laver dem kun én gang af en. Ja. Efter han for eksempel tager 2 drinks, sætter sig ind i sin bil og kører galt, så vil der typisk blive klippet til et møde, hvor Brandon han har meldt sig ind i AA. Så han laver fejl. Han laver dem kun én gang. Så er der David. Jamen, efter 10 sæsoner, 10 år med Beverly Hills, så kan man jo godt glemme, at David Silver faktisk startede ud som nørden. You were probably wondering why you didn't see me around school last week. Not really. Han var den lille, irriterende, upassende, altid ligesom smittede negativt og uheldigt af på de andre, som var mere cool i deres tilstedeværelse. Det, der jo så skete med årene, det var, at David Silver han blev kønsmoden og fik en bred brystkasse, og så begyndte han simpelthen også at lave musik. Så nørden, han voksede og fra simpelthen, han blev en svane, simpelthen, og fik lagt adskillige store barmede populære piger ned undervejs. Is it over? It's just beginning. Hvorfor har vi brug for sådan en type i fortællingen? Det, der gør i det her regi, som jo handler om en skolegang, vi kan identificere os med, men udspiller sig i et miljø af absolut overklassebørn. Og deri ligger fascinationen. Der har man måske brug for en, der ikke er helt så smuk, helt så rigtig, helt så rig og helt så super indbydende og lækker som alle de andre. Bare lige som sådan en form for realitetsanker. Så er der Kelly. Det er der. Kan du godt lide hende? I al sin skønhed. Hvad er hun for en arketype? Kelly, hun er det, man kalder den forkælede møgunge. Brenda, how can you wear that costume? You put one arm through one sleeve and one through the other. Hun er mere privilegeret end alle de andre. Naturen har velsignet hende med et meget, meget smukt udseende. Hun er hende, som alle piger vil ligne, og som alle drenge vil være kæreste med. Men ved du hvad? Tilværelsen er ikke let af den grund. Nej, hun har det faktisk svært. I virkeligheden har hun
i privatlivet mere at slås med end de fleste andre. My life is falling apart, and I'm supposed to be hosting a fashion show. Hendes forældre er skilt i udgangspunktet. Allerede der, kommer hun fra et dysfunktionelt udgangspunkt. Og moren får kræft, cancer, brystcancer. Og der sker også alt muligt forfærdeligt med hende. Kelly har forsøgt myrdet, forsøgt voldtaget. Brændt. Der er et eller andet med, at den mest privilegerede er den, der har det sværest. Det kan vi godt lide. Det er nemlig det. Bag det brede smil og de smukke hvide tænder, så er skolens mest populære pige i virkeligheden den, der har det sværest. Så det er en trøst for os seere? Det er en trøst for os seere, ja. Det er jo, man kan sige, en forholdsvis banal psykologi, og sikkert meget usandt, selvom det er ensomt at være smuk, så er det måske ikke den fulde sandhed. He kept saying, "Come on, Cal. I know you want it. I know you want it, Kelly." And I did. På den måde er hendes funktion martyrens funktion. Hun suger alverdens elendighed og problemer til sig, og der sidder hun trutmundet og martret, men kommer igennem det. Og det er en vigtig funktion. Overleveren. Ja. I'm not in a good mood today. In fact, I'm feeling a little hostile. Her er så min store kærlighed, da jeg så Beverly første gang. Det var Dylan. Han synes jeg godt nok var lækker. Dylan McKay, han er føleren. Han er den kompromisløse kunstnersjæl. Han er ham, der har alle verdens byrder på sine skuldre, som du kan se. Antallet af rynker i panden er lige med, hvad kan man sige, den smerte, han bærer rundt på. Ikke bare sin egen, men verden som sådan. Dylan McKay, han er en poet. Surfer buddies know you read poetry? Those boneheads would know a poem if it walked up and bit them. Det betyder også, at han må ting, som det øvrige persongalleri ikke må. Han er misbruger. Han kommer galt afsted. Han kommer op og slås. Han er et følemenneske, et aggressivt menneske, og han er et menneske, der kun kan leve i sandhedens navn. What are you laughing at? Men han var ikke med i de første afsnit? Nej, jeg tror simpelthen, at det man jo gør, når man laver sådan en tv-serie, det er, at man sætter en fokusgruppe sammen, og de ser skidtet og kommer med feedback, og så former man serieproduktet derefter. Ja. Og der har været nogen, der mente, at der manglede en eller anden grad af libido. Man må sige, i hele det her gymnasieregi og ungdomsregi, hvor meget handler om at præstere og gøre andre glade og være imødekommende over for alle de forventninger, der er til det at være ung. Der er Dylan McKay et menneske, der som poeten og kunstneren er et andet sted. Altså, det er, han er helt forbi det der. Excuse me. Mikkel, her til sidst, hvorfor tror du, at Beverly Hills-formularen har virket igen og igen? Ja, så fortæller den eviggyldige historier. Alle arketyper er repræsenteret, så der er altid en figur minimum, du kan identificere dig med. Der er en større identifikation ved det, at unge mennesker kender miljøet, nemlig skole. Og så er der en stor, svulstig fascination, nemlig det, at de her unge mennesker, de er en helt del smukkere og rigere end resten af os. Og det finder vi bare fascinerende. Akkurat. Må jeg lige spørge, hvem er du fra Beverly Hills? Jeg er en blanding mellem Andrea og Kelly og Kellys mor. Kellys mor? Okay, I'm sorry, all right? But don't hang me for one bad night. I deserve a little love and support from my own daughter, don't you think? Kan du prøve skruen lige i vandet, som du unge? Ja, later. Ja. Det er lidt vemodigt sådan at forlade gymnasiet. Alle spredes for alle vinde, og man ser aldrig hinanden igen. Det er lidt ligesom skuespillerne fra Beverly Hills. Hvor blev de egentlig af? Jason Priestley forlod serien efter den 8. sæson, men fortsatte med at instruere flere afsnit af serien. That's right. I dag spiller han hovedpersonen i sitcomen Call Me Fitz, en karakter milevidt fra Brandon Walsh. Luke Perry fortsatte med at lave forskellige tv-serier og film. En bemærkelsesværdig rolle er Sam i den svenske film Äntligen Midsommar. Også Brian Austin Green fortsatte med at lave tv-serier. På dansk tv har vi senest kunne opleve ham som håndværkeren Keith i Desperate Housewives. I've got something here called Moonstruck Yellow that will kick your dining room's ass. Tori Spelling kastede sig ud i den populære reality-genre sammen med hendes mand, hvor temaerne var lidt mere almindelige. What should we write on the card that we send to Daddy?
I like to eat cake. You want to write, Dear Daddy, I like to eat cupcakes? Love, Liam? Yes. Okay. Ian Searing har mest fokuseret på filmskuespillet, men har også deltaget i den amerikanske udgave af Vild med dans. Shannon Doherty forlod serien midtvejs grundet problemer bag kameraet. In yellow? Hendes seneste projekt er reality-programmet Shannon Says, hvor vi følger hendes bryllupsplanlægning, og så var hun med i Vild med dans. Jenny Garth fortsatte med tv-karrieren, It's a great service if you love gardening, like I do. hvor hun blandt andet har lavet web-tv, der promoverer sund spise. Nå ja, og så var hun med i Vild med dans. Prøv lige at smage på ordet Fridsløse Lille. Det kunne godt lyde som et af de idylliske steder fra Claus Meyers eksklusive madvarekatalog. Honningristede mandler fra Fridsløse Lille. Økologisk tranebærsaft